Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller sms. Velkommen til. God aften og velkommen til programmet Spørg direkte om EU. Jeg hedder Claus Larsen Jensen. Jeg har været folketingsmedlem, jeg har været formand for Folketingets Europaudvalg, og jeg har også i en periode siddet i Europaparlamentet, hvor jeg var næstformand i Miljøudvalget. Og til daglig er jeg leder af en organisation, FIC, som arbejder blandt andet med europæiske spørgsmål. Men i aften er der direkte mulighed for at kunne stille spørgsmål, og jeg vil gøre, hvad jeg kan i forhold til at svare. Ben spørger, tror du, at Danmark nogensinde kommer med i euroen? Ja, det afgør danskerne jo, må jeg sige. Altså, Danmark er i dag med i det, der hedder den økonomiske monetære union. Det vil sige, vi lever op til de regler, der gælder for at være med i euroen. Og det vil sige, vi overholder regler om, at vores offentlige gæld ikke må være over et vist niveau. 60% af vores bruttonationalprodukt. Danmark ligger, så vidt jeg husker, omkring 36%, så vi klarer os utrolig godt i en europæisk sammenhæng. Og vi opfylder også reglerne i forhold til maksimalt et underskud på 3% af vores statsbudget. Det vi ikke har, det er pengesedlerne, og det er mønterne i euroen. Og det kan man sige, det kan vi ikke få andet, end hvis vi har en folkeafstemning. Der er ingen, der taler om folkeafstemning lige nu. Man venter formentlig, til man fornemmer, at befolkningen har en anden holdning. Man kan spekulere lidt over, når alt går over til elektronisk betaling, hvor meget det egentlig betyder. Jeg tror personligt på et eller andet tidspunkt, når mange andre lande, endnu flere end de 19, der er med nu, er gået med i euroen, så tror jeg da, at vi også som danskere vil sige, okay, det må vi måske også være med i. Men det ligger nok ikke lige om hjørnet. Og så er der et sms-spørgsmål. Hvad godt har EU gjort? Ja, altså, det er der sådan set en hel del svar på. Man kan sige, at sådan meget, meget overordnet set, det ved jeg godt, nogen laver lidt grin med en gang imellem, men i virkeligheden er et europæisk samarbejde, hvor man sidder små, store lande og taler ordentligt sammen, samarbejder, behandler hinanden ordentligt. Det er sådan set et meget godt alternativ til de konflikter og de krige, vi tidligere har oplevet i Europa. Jeg ved godt, mange betragter det her som en selvfølge i dag, men det er jo ikke sikkert, det er sådan. Hvis man kigger på nogle helt konkrete områder, altså et område som etablering af det indre marked i EU, altså konkret betyder det jo for Danmark, at vi fra vi tidligere havde et marked i Danmark på 5,8 millioner, ja, så har vi jo fået et fælles marked på omkring 500 millioner mennesker. Det betyder, at danske virksomheder, når de producerer, er underlagt nøjagtigt de samme regler, som gælder alle andre landes virksomheder. Og man har jo regnet ud, at det er jo næsten 600.000 jobs i Danmark, der er knyttet direkte på det indre marked. Og det svarer til en ekstra indtægt per dansk lønmodtager, familie på omkring 65.000 mere, end hvis vi ikke havde det indre marked. Vi har fået bedre miljøregler. Vi har rent faktisk også fået bedre regler omkring ligestilling. Vi bruger EU til at lave handelsaftaler mange steder i verden, som i virkeligheden også giver os en adgang til aftaler og til eksport, og dermed en øget indtægt til Danmark og større levestandard og bedre råd til velfærd i Danmark, end hvis vi selv hver for sig skulle ud og lave en handelsaftale med Kina og Japan osv. Altså, der er en lang række fordele, som er kommet ud af det her. Men jeg vil også sige, at jeg ved jo godt, mange synes, det der er en blandet landhandel, og der er noget, der er skidt. Selvfølgelig er der det. Omvendt må man sige, tænk lige en gang. 27, 28 lande er vi nu.
englænderne er på vej ud. Men tænk en gang, at så mange lande faktisk med alle de forskellige interesser, der er politisk, økonomisk, erhvervsmæssigt osv., faktisk har formået at indgå et så forpligtende gensidigt samarbejde. Det er ret unikt i dagens verden. Så har jeg et spørgsmål på sms. Tror du, at der bliver omvalg i England eller fangerbordet? Og det, der selvfølgelig refereres til her, det er jo, at et flertal på godt 50% i England stemte ved Brexit-afstemningen for, om at UK, altså England, Forenet Kongerige i UK, skal forlade EU som medlemsland. Og lige nu, ja, der mødes stats- og regeringscheferne jo faktisk i Østrig for at diskutere, om det er muligt at få en aftale med England om det her. Og man må sige ærligt, når man følger med det her, så er det er lidt skræmmende. Altså, alle EU-lande vil selvfølgelig gerne have en aftale med englænderne. Englænderne vil sådan set også godt have en aftale, men hvorfor er der så koks i det? Jo, det er der, fordi englænderne vil sådan set meget gerne fortsat have adgang til det indre marked. De vil også meget gerne være en del af den toldunion, der er. Men det, de ikke vil, de vil ikke efterleve de regler, som gælder for de 27 andre lande. De vil ikke have, at de er omfattet af EU-domstolen. Og det gør jo, at man kan jo ikke med et land, som ikke vil bidrage, heller ikke økonomisk, til de fælles omkostninger, sige, det er et fedt, I kan bare gøre, som I vil. I har alle fordelene, men I har ikke forpligtelserne som os andre. Og jeg bare lige give jer et par tal i forhold til, hvad det her egentlig betyder handelsmæssigt. Englænderne har 45% af deres handel er med resten af EU. EU, altså de 27 lande, har kun 4% af deres samlede handel i forhold til englænderne. Det er klart, at englænderne er i en fantastisk pressesituation. Altså, alle uafhængige undersøgelser siger, at det her går voldsomt galt for dem. Altså, nogen taler om 15 års økonomisk nedtur, og det betyder jo altså lavere levestandard. Centralbankdirektøren i England var forleden dag ude og sige, at der var en risiko for, at ejendomsmarkedet ville få et fald i værdier på folks huse på 35%. Jeg skal ikke sidde her og referere til dommedag og andet, men alle siger jo, at problemet er, at briterne har faktisk ikke på forhånd gjort sig klart, hvad de egentlig ville uden for EU, og har vel haft nogle urealistiske drømme. Man må også sige, at nogle af de argumenter, der har været inde i Brexit-debatten, var jo simpelthen ikke rigtige. Og det viser sig nu. Og om det ender med en aftale, jeg tvivler, eller om de i virkeligheden ryger ud, eller selv forlader EU den 29. marts kl. 23 næste år. Meget kunne tyde på det. Og så burde jeg måske have sagt, om jeg tror, der bliver omvalgt over. Der er ikke noget, der tyder på, at der bliver en ny folkeafstemning. Så har jeg et nyt spørgsmål på SMS, der siger, får Danmark en ny kommissær efter valget? Svaret er klart, ja. Der har været en diskussion på et tidspunkt i EU, om man skulle have færre antal kommissærer end det antal lande, der er medlem af EU. Og så var det lige, at irerne faktisk stemte nej til en ny traktat. Og efter det, og det var blandt andet et af elementerne fra irernes side, de ville have, at alle lande har en kommissær. Jeg må sige, jeg er på det hold, der mener, at alle lande skal have en kommissær. Og indtil videre er det jo også sådan, at det skal man. Og der vil det jo så være den danske regering. Vi har formentlig haft et folketingsvalg i 2019. Vi ved ikke, hvilken regering, der kommer i Danmark. Det afgør danskerne jo. Og så skal der altså udpeges en ny dansk kommissær, ligesom der skal vælges kommissær i alle de øvrige lande. Og der skal i øvrigt også vælges en ny kommissionsformand, i stedet for Jean-Claude Juncker, som er det nu. Så spørger Lars, hvad jeg synes om EU. Jamen altså,
jeg er jo grundlæggende positiv og tilhænger af europæisk samarbejde. Og jeg har selv taget den tur, som jeg tror mange danskere har taget. Nogle var modstandere, andre var skeptiske. Jeg har selv haft det der i mig. Og jeg må sige, efterhånden som tiden er gået, og jeg har set, hvad der ligesom er kommet ud af EU-samarbejdet. Altså, der var mange ting, som har været myter. Der er også ting, der ikke er så godt. Men jeg havde nær sagt, alternativet eksempelvis, at der ikke er et europæisk samarbejde, er jo langt værre. Og derfor må opgaven for mig at se bestå i, at vi prøver at påvirke den europæiske udvikling, vi prøver at påvirke EU mest muligt. Og der vil jeg bare sige, at der er jo mange, der siger, at vi er jo et lille land, og vi ikke har så meget indflydelse. Det er faktisk ikke rigtigt. I dag er situationen den, at vi faktisk har overrepræsentation som lille land i ministerrådet, i det europæiske råd, det er der, hvor stats- og regeringscheferne sidder. Vi har også i kommissionen, vi har også i Europaparlamentet. Og det, der er det nye i Europa, det er ikke kun rå, hvad skal vi sige, magt og økonomi og størrelse af befolkningen, der bestemmer, hvordan udviklingsretningen skal være i EU. Det er faktisk argumenternes kraft. Og der må jeg sige, vi er jo som danskere i kraft af den måde, vi har indrettet vores samfund på, i en situation, at vi faktisk har meget at give til de andre, samtidig med, at vi selvfølgelig også kan lære dem. Så lidt større selvtillid til os selv, så kan vi faktisk være med til at præge EU-udviklingen ganske betydeligt. Så spørger Bodil, hvordan startede du i politik? Jeg skal lige sige til dig, Bodil, at jeg har kun i omkring 20% af mit arbejdsliv været folkevalgt. Resten af tiden har jeg haft andre jobs. Men min start i at blive engageret i det her, det startede egentlig, da jeg gik i skole. Jeg blev valgt til elevrådsformand og var engageret i forskellige uddannelsesorganisationer. På et tidspunkt synes jeg lidt, at der var det for snævert, og så engagerede mig politisk i første omgang i DSU og i Socialdemokratiet. Jeg har været 21-22 år på daværende tidspunkt, og det er jo sådan set det, der har været begyndelsen for mig. Men min tilgang har hele tiden været den lidt brede tilgang. Og så må jeg sige, og det er jo en af årsagerne til, at jeg faktisk beskæftiger mig med europapolitik og international politik, det er, at jeg meget, meget hurtigt blev rodet ind i europæisk og internationalt arbejde. Og det var ret nyt for mig. Altså, jeg kom fra en familie med to ufaglærte forældre, som ganske vist på daværende tidspunkt havde en lille forretning. Men det der med at rejse, heller ikke på ferie til udlandet, altså, det var ikke noget, der var penge eller tid og råd til i familien. Så jeg vil sige, jeg blev kastet lidt ind i det, sådan lidt hult og tilbuldigt og tilfældigt. Og i og med, at man engagerer sig, jamen, så kommer man jo ind i tingene. Så det er sådan den korte udgave. Trine, hvordan var det at sidde i Folketinget? Jeg vil sige til dig, Trine, at sidde i Folketinget er jo i virkeligheden et fantastisk privilegium. Altså, jeg kan huske, min mor sagde til mig, at tænk en gang, du er en ud af 179, som jo er det antal, der sidder i Folketinget. Og det skal man have en respekt over for. Og jeg må sige, jeg synes, arbejdet i Folketinget fungerer rimelig seriøst. Jeg har lidt en oplevelse af, det tror jeg mange danskere har, at der er for meget politisk drilleri eller sandkasseleje, og det mere handler om at genere de andre, end hvad man selv står for. Jeg har selv altid lagt vægt på i mit engagement, og det har jeg blandt andet gjort som formand for Folketingets Europaudvalg. Jeg synes, det mest interessante var at finde ud af, hvem og hvor mange kunne man få til at være med til at bakke op om noget. Altså, det er nemt, og det jeg vil kalde at kante nogen politisk ved at vælge side meget ensidigt. Men det betyder jo så, at så bliver man også ret alene for det øjeblik, at dem, der er venner for en i en periode, smutter fra en, ja, så er det jo svært at blive eller få opbakning til de ting, man vil. Og så hvis man vil være
omdrejningspunkt i en politisk udvikling og påvirke og lede noget. Det gælder i politik, det gælder i virksomheder, det gælder i organisationer. Så skal man jo helst have nogen udenom sig ved begge sider. Og det vil sige, at man skal placere sig ikke ideologisk, men i forhold til måden at arbejde på i midten, så man er omdrejningspunkt for det, der foregår. Så ganske interessant, men også til låns. Det skal alle folkevalgte huske. Man har det kun til låns for en periode, og det skal man respektere. Man skal altid tænke over, at der er en dag efter, at du har siddet i Folketinget, hvor du skal ud og have et almindeligt job. Det har jeg jo prøvet, og det har jeg sådan set ganske fint med. Lars, har vi et godt EU? Det er jo sådan et spørgsmål, hvor man må sige, det kommer jo an på udgangspunktet. Men grundlæggende vil jeg sige, altså hvis man ser på konstruktionen i EU, så er ting jo kommet til gradvist. Altså vi er gået fra 6 til 9, til 12, til 15, til 28 lande. Nu går vi til 27 lande på grund af UK går ud. Vi ved også, at et antal lande på Balkan er på vej og meget gerne vil være medlem af EU. Der kan man sige, at det er jo lidt sådan en smeltedeal, hvor det bliver sådan lidt blandet bold, så folk kommer ind med forskellige baggrund, forskellige udviklingsniveauer, forskellige kultur og måder at gøre tingene på. I den forstand vil jeg sige, min erfaring er, at EU er den mest velfungerende internationale organisation, der overhovedet findes. Altså, der er en beslutningskraft i EU mellem landene, og når jeg siger beslutningskraft i EU, så er det jo ikke, fordi det er i fjerne institutioner som Europaparlamentet eller Kommissionen. Nej, det er jo inddragelsen også af nationale regeringer, nationale parlamentarikere osv., som er en del af hele det her beslutningssystem i EU. Så det vil jeg sige, det er godt. Det er også godt, at vi har formået at bygge det op, vi nu har, og undgå konflikter af grim karakter i Europa. Også, som jeg har nævnt tidligere i det her program, at økonomisk er der jo altså en fordel ved at samarbejde. Altså, det har jo løftet velstanden for os alle sammen i Europa. Det gør så ikke, at der ikke stadig er store forskelle, men der skal man bare huske på, at der er altså lande, der havde et efterslæb på 40-50 år i et andet system, som er kommet ind, og det skaber nogle forskelle. Men grundlæggende er der mange ting, der er positive, men det er ikke det samme som, at der ikke skal arbejdes intensivt for, at vi skal have et lidt mere socialt og solidarisk Europa. Vi skal have bedre regler på en række områder. Vi skal have styr på skattesnyd, på skattespekulation, hvidvask. Vi har en stor sag med Danske Bank i øjeblikket. Altså, den slags ting er jo fuldstændig utåligt. Man skal bare gøre sig klar, at lige så vel som det kan være besværligt i en kommune, i en region, i Folketinget, at skabe fremskridt, så er det selvfølgelig også i EU med så mange aktører. Men der er jo kun én ting at gøre, det er at arbejde efter det. Og vi plejer at være ret gode danskerne til at være pragmatiske og finde konkrete og praktiske løsninger. Og det skal man også gøre i EU i tiden fremover. Så spørger Emilie, har du et godt råd til en, som gerne vil starte i politik? Ja, overvej med dig selv, om du vil engagere dig i et politisk parti eller en politisk ungdomsorganisation. Min erfaring er, jeg gik rundt i en lang periode, selvom jeg havde beskæftiget mig med elevrådsarbejde og alt muligt andet, så tænkte jeg, jeg var ikke rigtig parat selv til at melde mig ind noget sted politisk. Jeg synes ikke, jeg vidste nok. Jeg havde, inden jeg meldte mig ind, faktisk stemt socialdemokratisk. Men jeg fandt så ud af, da jeg faktisk tog skridt og meldte mig ind, at så pludselig væltede det ind af døren til mig med viden om en masse politiske emner. Og dermed fik jeg en hel masse forærende. Jeg synes, du skal gå op med dig selv. Hvor synes du selv, du hører hjemme politisk? Gennemgå alle de politiske temaer, som er på dagsordenen, og finde ud af, hvor du selv hører til. Prøv at finde ud af, hvor du hører hjemme politisk.
og så tage og melde dig ind i deres ungdomsorganisation eller parti. Og hvis du kommer til at gå galt, fordi du alligevel nok ikke hørt til der, jamen så har du ikke tabt noget ved det. Du kan jo altid skifte, hvis det skulle være den situation, der havner i. Så jeg siger bare, der er alt for få, der er engageret i politik. Jeg synes, mange flere danskere skulle sige, okay, nu melder vi os ind i et politisk parti. Jeg så meget gerne, at folk, uanset hvor de hører hjemme politisk, sørger for at gå ind, fordi så vil vi få en helt, helt anden situation i Danmark. De politiske partiers situation er jo den, at der er alt for få medlemmer, og det betyder, at rekrutteringen af folk, der stiller op, er alt for snæver, og det betyder, at mange og store befolkningsgrupper faktisk ikke er repræsenteret. Så dette vil være en opfordring til dig og alle andre om, sørg for at gå ind og tage indflydelse på den udvikling, vi skal have i Danmark, også i forhold til Europa. Tom spørger, er det økonomisk godt for Danmark at være med i EU? Ja, det er det. Jeg har nævnt tidligere, at næsten 600.000 jobs er knyttet til det indre marked. Vi har stor fordel af handelsaftalerne, og vi har også en indtægt på grund af det her i forhold til danske familier, som vil have en lavere levestandard, end vi har i dag. Jeg har nævnt et tal på 65.000 i gennemsnit per familie, mere end vi ellers ville have haft, hvis ikke vi havde været en del af det her. Hvad er det indre marked? Ja, det indre marked betyder jo, det var det, vi stemte om i 1992. Jeg ved ikke, om man kan huske, der var noget. Der var en traktat, der hed Maastricht-traktaten. Det kom i 1992, og der stemte vi jo blandt andet om etablering af det indre marked. Og det indre marked, hele ideen var, at vi skulle indrette EU, Europa, til at uanset om du var dansk, tysk, eller græsk eller svensk virksomhed, så skulle du vide, at du havde de samme regler, krav at skulle leve op til, standarder, det vil sige miljøstandarder, veterinære standarder, sundhed, og så videre, så der var lige og fair konkurrencevilkår for virksomhederne. Og så betød det jo, at hvor vi tidligere havde haft toldgrænser som barriere, tekniske standarder, der var forskellige mellem landene, så fik vi pludselig ens standard, som vi så forhandlede på plads. Der var omkring 300 love eller direktiver, som det hedder, der blev forhandlet på plads fra 1992 og frem efter, og så vi fik et fælles marked for alle landene, og det betyder jo, som jeg har nævnt tidligere, at vi har fået hjemmemarkedet, som er udvidet fra 5,8 millioner danskere til 500 millioner europæere. Og hvad der er ret interessant er jo, at for eksempel Norge og Island, de er jo ikke medlem af EU, men de har tilsluttet sig et samarbejde med EU i det, der hedder det europæiske økonomiske samarbejde. Det betyder i praksis, at de lever op til næsten 100% de samme krav, som Danmark også gør. De betaler kontingent til EU på samme måde, som Danmark gør. Forskellen er bare, at vi er med til at forhandle de regler, vi skal leve efter. Det har nordmændene og islændene ikke ret til. De kan kopiere de ting, som allerede er vedtaget af medlemsstaterne i EU. Hvad jeg laver min fritid, spørger Anne om. Oha, altså det er jo mange ting. Altså, jeg kan godt lide at rejse. Jeg har faktisk en gammel bondegård, jeg har sat i stand og bruger en masse tid på. Jeg kan også godt lide at læse. Jeg kan også godt lide at skrive. Så det er mange. Det er mange forskellige ting. Det kan også være at gå en tur, eller en cykeltur, eller hvad det skulle være. Jeg tror ikke, det adskiller sig så meget fra alle andre. Søren, skal landbruget fortsat have så meget EU-støtte? Landbruget har jo, altså da
Man skal prøve at forstå landbrugsstøtten, da den blev indført. Da EU blev etableret, så var det jo ikke så mange år efter 2. verdenskrig, og der var sådan set et par grundpiller i det europæiske samarbejde. Der var for det første, at man skulle binde kul- og stålindustrien sammen, fordi det var kul- og stålindustrien, der var ophav til krigsproduktion, militærproduktion. Så dem skulle man binde sammen, så man kunne undgå det. Det andet, der var kendetegn efter 2. verdenskrig, det var mangel på fødevarer. Og derfor lavede man en fælles landbrugspolitik, og for at stimulere, at der var fødevarer nok i Europa, så lavede man landbrugsstøtten. Det betød, at landbrugsstøtten oprindeligt var omkring 50% af det samlede EU-budget. Og det, der er sket i årene siden, også selvom der er sket udvidelser i antal lande, er, at landbrugsstøtten er faldet i procent. Jeg kan ikke lige huske procenten lige nu, men jeg mener, at vi er nede på 4-35% af EU's budget, der er landbrugsstøtte. Og hvis man kigger på kommissionens forslag til et nyt budget fra for 7 år fra 2000, jeg tror det er 1. januar 2021, og så 7 år frem, der er landbrugsstøtten et af de områder, som faktisk bliver beskåret. Og jeg tror, det er tendensen, og man ser også, at der omlægges mere, sådan at der tages hensyn til natur og økologisk produktion osv. osv. Men det rejser selvfølgelig også den diskussion, skal landbrugsstøtten totalt væk? Det kunne man jo måske synes var en rigtig god idé. Jeg synes bare, man skal lige tænke sig en gang om. Fordi problemet er jo, at hvis vi nu fjerner al fælles EU-landbrugspolitik, og dermed også har støtteregler og sådan noget aftalt i fællesskab, ja, så er der jo en risiko for, at vi får, hvad vi havde før Danmark blev medlem af EF-EU i 1973. Der havde vi jo en konkurrence mellem statskassernes størrelse i støtten til landbruget, og vi skal ikke have genindført national landbrugsstøtte, som man havde tidligere. Så det hører med, at man skal jo bemærke, at en af problemstillingerne jo også er, at et land som USA har jo altså også en ganske betydelig landbrugsstøtte, og dem konkurrerer man jo med på visse stræk, med også blandt andet Norge, som jo så ikke er medlem af EU, men er en del af det indre marked, har jo faktisk en massiv støtte til landbruget i Norge. Altså, jeg tror, det sidste tal, jeg har set, var, at det var 90% af indkomsten til landmændene, som rent faktisk kom fra det norske statsbudget. Så ja, ned med landbrugsstøtten, og det kommer den også i de kommende år. Diskussionen er, skal vi længere ned nu? Det må så nok, tror jeg, vente til næste budget. Man skal være fuldstændig klar over, at på tværs af alle partier generelt i Europa, med undtagelse af partier i for eksempel Danmark, Holland, Sverige, så er der bred opbakning til, at der skal være en landbrugspolitik. Og det hænger blandt andet sammen med, at hvis man kigger på et land som Frankrig, så er landbrugspolitik jo ikke nødvendigvis bare erhvervsstøtte. Det er jo lige så meget regionalpolitik, socialpolitik, fordi man har små producenter, og derfor er det svært nogle gange at have en drøftelse mellem landene, hvor vi har et enormt intensivt landbrug i Danmark, og andre steder har små bjergbønder osv. Kenneth, hvad er den største oplevelse i forbindelse med EU? Jeg ved jo ikke rigtigt, hvad du mener med spørgsmålet. Mener du, at den største oplevelse i forhold til, hvad der sker med EU, eller mener du den største personlige oplevelse i forhold til EU? Jeg siger, noget af det, der har gjort vanvittigt indtryk på mig, har været at opleve, at lande som Spanien, Grækenland, Portugal, efter at have haft højreorienteret militær diktatur og fascisme i Spanien under Franco, at da de beslutter sig for, at nu gør de op med fortiden, at så er det at blive medlem af EU noget af det mest fantastiske. Og at det for dem betød og har betydet i praksis, at nu blev medlemskabet af EU det, der var med til at sikre, at demokratiet faktisk blev udviklet i landene.
Og i samme kaliber synes jeg, at min oplevelse, jeg rejste meget i øvrigt i både Spanien og i Portugal efter ændringerne, og man sagde farvel til de højreorienterede styre dernede. Og det andet var så Øst- og Centraleuropa, altså da muren faldt 3. november 1989, det er faktisk 30 år siden næste år, 3. november, at muren faldt, havde jeg lejlighed til at faktisk være stærkt engageret i forhold til nogle af omstillingsprocesserne, demokratiprocesserne i øst- og centraleuropæiske lande. Og det var, tænk en gang, at lande, som skulle omstille hele deres politiske system, deres økonomiske system, deres sociale system osv. osv., rent faktisk påtog sig selv en meget, man kan godt kalde det lidt smertefuld omstillingsproces, for at tilpasse sig til lovgivning og måder at gøre tingene på, som vi gjorde i det gamle EU, i Vesteuropa. Men de gjorde det, og det var det, der var i virkeligheden blev drivkraften i de forandringer. Det synes jeg, de der to ting har virkelig gjort meget, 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 meget stort indtryk på mig. Og hvis jeg skal sige en ting mere i forhold til, hvad jeg synes er positivt at opleve, altså, jeg synes, hvis jeg kigger på europæisk samarbejde over en længere periode, så er billedet blevet, at hvor man tidligere mødtes, og så holdt man sine hjemmestrikkede taler for hinanden, og så snakkede man selvfølgelig lidt, og så tog man hjem. Der er hele den demokratiske kultur i dag i EU-systemet, uanset om det er stats- og regeringscheferne, der møder, om det er ministre, om det er europaparlamentarikere, eller det er organisationer i Europa. For det første er omgangstonen meget direkte. Man er ofte sådan, hvad vil jeg sige, dus. Jeg ved godt, det er noget vrøvl at sige, fordi i en række lande bruger man de. Men fornavn og så videre, altså det er noget helt, helt andet, meget mere afslappet. Og alle ved, at alle kan ikke få ordet, og derfor spilder man ikke hinandens tid ved møder med at se og kævle rundt om noget, hvor man sådan set stort set er enig. Man bruger tiden på at fokusere på de områder, hvor der eventuelt er en uenighed, og så ikke bare diskutere, hvad problemet er eller udfordringen er, men rent faktisk også alle har fokus på at se, hvordan kan vi i fællesskab finde nogle løsninger, som vi alle sammen kan leve med. Nogle gange er det kompromiser, og vi vil gerne have det bedre, men det er nu ikke så rent da. Morten, skal vi optage flere lande i EU? Jeg var jo, som formand for Folketingets Europaudvalg, var jeg jo ganske meget involveret i forbindelse med det danske EU-formandskab i 2002. Og jeg havde nær sagt, vi sad jo i virkeligheden på daværende tidspunkt. Danmark havde formandskabet. Nyrup-regeringen, og jeg også var formand under Nyrup i forhold til Europaudvalget, også under Fogh Rasmussen. Nyrup-regeringen havde forberedt det hele, og Venstre-regeringen under Foghs ledelse skulle gennemføre forhandlingerne i 2002. Kigge på situationen dengang. Vi havde et massivt pres fra de øst- og centrale europæiske lande. De ville meget, meget, meget gerne være medlem af EU. De har sådan set hele tiden betragtet sig som en del af Europa, og det er de også kulturelt. Og de ville gerne have den anknytning til resten af Europa, og ikke være, havde nær sagt, i en usikker zone i forhold til Rusland, som ganske vist var svag på daværende tidspunkt. Vores valg var i virkeligheden, vil vi kun tage en lille snæver kreds af lande ind? Det kunne være Polen, og det kunne være et par af de andre større lande. Eller vil vi have alle lande med, blandt andet de tre baltiske lande? Og for Danmark var det ganske afgørende, at landene omkring Østersøen, ud over Polen, altså tre baltiske lande, også blev medlem af EU, for at få, jeg havde nær sagt, fred, sikkerhed, samarbejde i Østersøregionen. Og hvis man i dag kigger på, hvad russerne har foretaget sig i Ukraine, blandt andet annekteringen af Krim og deres involvering militært i den østlige del af Ukraine, så må man vel sige, at man kunne jo ikke udelukke, at hvis for eksempel nogle af de baltiske lande ikke havde været en del af EU og NATO i dag,
altså kunne noget tilsvarende være opstået på eller være opstået i de pågældende lande. Og vi fik Kypern og Malta med, og man kan sige, hvis ikke vi havde haft, hvis ikke vi i 2002 var midt i i en lang vækstperiode i Europa, så havde EU, de øvrige EU-lande næppe været villige til at lave en så stor udvidelse som på daværende tidspunkt. Men der var sådan et historisk momentum, og der var økonomi og så videre til det. Og det betyder jo, at der er en vis mæthed lige nu i EU-landene, fordi vi har jo problemerne med, at vi skal sørge for at få løftet den del af Europa, som har haltet det bagefter. Vi har oplevet social dumping, fordi folk i nogle af de lande, der har lavere indkomstniveauer og højere arbejdsløshed, selvfølgelig søger mod vores del af Europa for at få et job og for at få en indkomst. Men der er jo en række lande, som er i pipeline, altså forhandler i forhold til at blive medlem af EU. Nordmændene er ikke aktuelle. Schweiz heller næppe. Island var undervejs på et tidspunkt. Vil heller næppe forløbig. Men landene i det tidligere Jugoslavien, Serbien, vi har jo faktisk fået optaget Kroatien og Slovenien, som var en del af Jugoslavien. Vi har Serbien, vi har Makedonien, vi har Kosovo osv. Bosnien-Herzegovina og Montenegro, som jo også ønsker et medlemskab. Man kan faktisk vinde et valg i Serbien på, man gerne vil være medlem af EU. Og så er der Albanien. Jeg vil med mit kendskab til situationen i de lande, jeg er selv involveret i et projekt i Albanien på at forberede unge mennesker til at få indflydelse på forhandlingsprocessen i forhold til EU. Altså, der er mit skøn, at de lande ville skulle bruge 8, 10, 12, måske 15 år på at være fuldt ud i stand til at leve op til de regler og krav, der gælder i forhold til EU. Men så er det også, formentlig også der, at der i givet fald skal ske en udvidelse. Og så har vi jo smertensbarn Tyrkiet, fordi dem har man jo i lang periode fra begyndelsen af 60'erne sagt, at man kunne blive optaget. Meget tyde på, at tyrkerne forberedte sig til det. De er jo med i det økonomiske samarbejde i Europa. Men man må bare konstatere lige nu, at det, der foregår under Erdogan i Tyrkiet, gør jo, at det har nogle lange udsigter. Og omvendt må man også sige, at europæerne er jo på grund af hele den udlændingedebat, vi har, muslimer og kristne i Europa, jo ikke særlig indstillet på at skulle optage et Tyrkiet. Men det er altså heller ikke aktuelt. Så spørger Line, er der nogen fordel for UK ved at være ude af EU? Altså, det synes jeg jo selvfølgelig, man skal spørge UK om de synes, der er noget fordel ved det. Altså grundlæggende, hvis jeg går tilbage og ser på argumenterne under Brexit, der blev argumenteret med, at man ville spare 350 millioner var det om dagen eller om ugen, det kan jeg ikke huske, som så kunne bruges til det britiske sundhedsvæsen. De tal har jo vist sig ikke at være sande. Man havde en drøm om, at man kunne gå ud og lave egne handelsaftaler. Det kan de også på et tidspunkt, men forudsætningen er, at de ikke er medlem af EU og omfattet af de regler, der er. Og lad mig sige omkring handelsaftaler. Altså, normalt tager det jo mange år at lave en handelsaftale. Britterne har ikke den stab, der har erfaring med at lave handelsaftaler. Og sagen er, at nu skal de ud med at repræsentere 60 millioner i forhold til 1,5 million i Kina, og jeg kan nævne nogle andre store befolkningstal i lande rundt omkring i verden. Og nu skal de ud og forhandle. Der er altså pokkers til forskel på at komme som samlet EU med godt en halv milliard mennesker og skulle lave en handelsaftale. Altså, man skal ikke glemme, at EU og det indre marked faktisk gør, at det er en kæmpe, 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 kæmpe stor gruppe af lande, som handelsmæssigt betyder virkelig meget. Altså, EU står jo faktisk for, jeg tror det er 24% af verdenshandlen. EU's økonomi er 25% større end den amerikanske økonomi. Så det er noget, der tæller.
Og britterne har haft dårlige erfaringer med, at de var jo rundt og skulle snakke med indere, kineser og amerikanere om at lave handelsaftaler. Alle steder har de fået den besked. Det kan vi snakke om, når I har afklaret jeres fremtidige forhold til EU. Samtidig sagde inderne til dem, at de jo gerne, hvis de skulle snakke handel, meget gerne ville have, at der blev lettere adgang for indere til at komme til UK. Jeg har svært ved at få øje på det, fordi det bygger på den grundlæggende misforståelse i UK, at alt det, som der sådan set er fordel, både for Danmark og andre EU-lande, men også for UK, at det lige pludselig noget, de selv skal bygge op. Altså, de skal jo bygge en kæmpe administration op på de her områder. Der bliver 12, hvis der bliver et hårdt Brexit, altså ingen særlig aftale her, jamen så træder det internationale toldregime i kraft, og det betyder, at der vil være millioner af tolddeklarationer frem og tilbage. Lad mig nævne et enkelt eksempel. Bilindustrien i Sunderland i England har alle de store internationale bilfabrikanter til stede. At producere en bil i dag involverer 49 lande. Der er en række af de dele, der bliver brugt i en bil i Sunderland, som krydser kanalen 6-8 gange. Og det er forudsætningen for, at det, som bilfabrikkerne kalder just in time, altså tingene skal være til stede på det tidspunkt, hvor de skal sætte til bilen, det system bryder simpelthen sammen i forhold til det. Jeg må ærligt sige, selvom jeg godt ved, at det kan lyde som om, at nu er det bare dommedag og så videre for britterne, jeg har svært ved helt at få øje på, hvad deres fordel er. Jeg tror, der har været en drøm om det store, gamle britiske imperium, men det er der jo ikke mere. Og britterne har jo ikke den størrelse mere. Altså, deres samlede økonomi er 2 gange Shanghai's, altså undskyld. Og så har vi jo det problem, som jo er også det, man diskuterer ved EU-topmødet i Østrig, at i det øjeblik UK ikke er medlem af EU, så er der jo en ydre grænse. Fordi hvis ikke der er en ydre grænse, der er under kontrol, så vil der jo være fri adgang for varer, personer, også nogle af de kedelige, kriminalitet osv., services, som ikke er under kontrol. Og det betyder, at der skal trækkes en ny grænse. Og hvor skal den trækkes? Ja, altså naturligt ville det jo være, at man trak den mellem Nordirland og den irske republik, fordi Nordirland er en del af UK. Problemet er bare, at det, at der ikke er en hård grænse mellem Nordirland og Irland, var jo det, der gjorde, at man faktisk kunne stoppe borgerkrigen i Nordirland. Og hvis der bliver genetableret sådan en grænse, så kan man risikere, at det eksploderer med konfrontationer igen i Nordirland. Altså, og vi taler altså væbne konfrontationer. EU har foreslået britterne, at man flytter toldkontrollen til at være i det irske hav, altså imellem UK, eller England, kan vi sige, ikke? Og så Nordirland. Men det vil britterne ikke. Og de rejser rundt, og det kan jeg også se, at Theresa May, den engelske premierminister, rejser rundt med et forslag om, at man kan lave en elektronisk, smart grænsekontrol. Det er bare svært helt at få øje på, hvordan det kan gøres, fordi hvis der samtidig skal være tolddeklarationer, og der skal være kontrol med dem, der kommer ind og ud. Altså, man kan ikke have en bagdør stående åben, hvor britterne ikke efterlever nøjagtigt de samme regler. De får en gigantisk byrde med at skal bygge deres egen administration op, og det betyder, at den administration, de skal bygge op for sig selv, i virkeligheden kan gå hen og være meget større end den, vi har i fællesskab i EU til at håndtere en række problemer. Og så har vi et sms-spørgsmål, som er det sidste i det program. Er der mulighed for større oplysninger om EU i Danmark? Ja, det er der vel, men der er jo egentlig temmelig meget. Det, der er lidt problemet, er, at jeg tror, mange mennesker er mest optaget af det, der er tæt på dem selv. Og så måske det er hjemme i kommunen, ikke? Hvor mange følger egentlig tæt med, hvad der sker i en kommunalbestyrelse? Altså,
Det er der ikke ret mange, der gør, men hvis ens, ens børns skole bliver lukket, eller der er råd med hjemmehjælp eller noget, så skal man nok være der, ikke? Men EU er langt væk. Jeg vil give et godt råd, ud over alle de arrangementer, der er. Gå ind og brug Folketingets EU-oplysning. Folketingets EU-oplysning. De har massiv information om det her. Neutral information, accepteret af alle partier. Og hvis du har et spørgsmål, som du tænker lidt over, det vil jeg gerne videre med, så skriver man til Folketingets EU-oplysning og siger, jeg kunne godt tænke mig at få at vide, hvordan det her er skruet sammen. Og så får man det. Og det er meget anbefalesværdigt at bruge dem. Jeg vil gerne sige tak for spørgsmålene, og jeg vil gerne sige tak for i aften til seerne.